Så er det snart tredje søndag i advent, og på søndag skal vi lave nogle tricksøvelser, og det skal være nogle tricksøvelser, hvor at du enten er en del af trickset, eller du er en rekvisit, men under alle omstændigheder så er det tricks, hvor at det er dig og din hund, som arbejder sammen for at få trickset til at lykkes. Det skal være nogle sjove og lette tricks, som vi kan bruge alle vegne. Så gør klar til på søndag. Sørg for, at godbiderne er lækre, og legetøjet er lagt frem. Og så kommer jeg med en masse gode idéer til jer, som det er, I kan træne videre med derhjemme. Vi ses på søndag.